Han har et nostalgirum, fordi det er en nødvendighed. Han har handlet med kongelige biler og telefonbokse. Han sælger også nye biler og hundredvis af emaljeskilte. Vi er på besøg hos Søren Sørensen, der har Læborg Autohandel i Vejen, og som for få år siden kunne fejre 30 års jubilæum. Men han startede rent faktisk meget tidligere. Jamen det hele startede jo, da jeg var ganske, ganske lille. Jeg er født i 1959 over i Vorbasse, og min far var handelsmand, og har været handelsmand alle sine dage. Han hed herr Kun Sørensen, og han var oprindelig hestehandler, men han handlede med alt. Altså, jeg kan huske, vi var inde på en kro og skulle have ligkøb. Det skulle man jo dengang, når man havde lavet en handel. Inden vi gik, så havde han købt kroen. Hvornår lavede du din første handel? Det gjorde jeg, da jeg var 7 år gammel. Min far, han skrev i 62 en artikel i Jyllandsposten, der var 3 år gammel dengang, at når min søn bliver 9, skal han begynde at handle. Men jeg snød ham. Da jeg var 7 år gammel, købte jeg min første bil. Det var en BMW Isetta. Og den byttede hen og fik en Triumph Bonneville motorcykel, så jeg var i gang med at handle, da jeg var 7 år gammel. Hvad er en af de sjoveste handler, du har lavet? Jamen, var den sjoveste handel, jeg har lavet? Jamen, dem er der rigtig mange af. Jeg har lavet mange skøre handler i min tid. Jeg har blandt andet i, tror det var 92, der havde jeg sådan en hvid Jaguar E Cabriolet, jeg kørte rundt i. Og på et tidspunkt så jeg en engelsk film, hvor der kommer sådan en hvid cabriolet kørende ind foran en rød telefonboks, engelsk telefonboks. Og så tænkte jeg, okay, sådan her skal jeg have fat i. Og jeg, igen lidt ligesom min far, når han fik en idé, så gjorde han det, og det gør jeg også. Det gik ikke en uge, så holdt jeg min lille Iveco, der havde en Iveco autotransporter, holdt jeg over nord for London, for at have fundet ud af, at det var derovre, man kunne købe sådan en engelsk telefonbokser. Jeg var ikke en, der bestilte 4 telefonbokser, og jeg betalte dem, og så læste de en telefonboks på, så stod Iveco'en sådan, så læste de en mere på, så stod den sådan, for de var et 800 kilo af styk. Hold så op. Den kunne jeg slet ikke bære, så jeg fik kun 2 telefonbokser med hjem, så måtte lade de andre 2 blive derovre. Og så satte jeg kommer hjem, og så satte jeg telefonboksen op, og kørte min hvide E-type op ved siden af, tog en billede, satte det i visen, og det var E-typen, jeg satte til salg. Der var ingen, der ringede på E-typen, der var 500 mennesker, der ringede og ville købe min telefonboks. Så vi begyndte simpelthen at importere telefonbokser der i 92. Så jeg tror, langt, langt de fleste telefonbokser der i Danmark, det er nogen, jeg har taget hjem. Og vejen til den forretning, Søren Sørensen har i dag, har indeholdt et par omveje. Han blev udlært som farvehandler, hvorefter han kastede sig over eksportkørsel. Så jeg kørte rent faktisk eksportkørsel til udlandet i 4-5 år. Der i november 84 havde jeg en ferie i 14 dage. Og i den ferie der nåede jeg selv 2 biler. Og tjente 17.000, kan jeg huske, på de 2 biler. Så tænkte jeg, hold da op, der skal jeg køre mange kilometer ned i autobahn for at tjene 17.000. Så jeg ringede til min vognmand, det var Roland Munk ude i Esbjerg, og sagde til ham, jeg kommer ikke mere, for jeg er blevet bilhandler. Og det har jeg været lige siden. Og det sjove er, at det er gamle Roland Munk, jeg var til hans 90-års fødselsdag sidste år, han kommer stadigvæk rigtig meget ud til mig, og vi griner meget af det der, at jeg ringede til ham og sagde, du må finde en anden mand til min bil, fordi jeg handler med biler nu. Så, er det jo en lang vej herop til, det er rigtigt, fordi jeg har haft en afdeling, hvor jeg handlede med frikørte taxa i rigtig, rigtig mange år, og de gamle biler har altid interesseret mig. Og jeg har altid om sommeren handlet med gamle, klassiske biler, men ikke i stor stil. Men i 2006 gik jeg hen og lavede min nostalgirum her med alle mine skilte og min tankstander og min knallerter, og sat en 5-6 veteranbiler her ind og lavet en kontor, en gammeldags kontor herhen, og lige pludselig kunne jeg mærke på mig selv, at det var her, jeg skulle blive gammel. Det var ikke op i den anden afdeling med de nyere biler. Og så, jeg har den nye afdeling endnu, det har jeg, men min hjerte den brænder for det herude. Så den anden afdeling, den bliver passet af en sælger, jeg har ansat. Vi står ved en lidt mere moderne bil her i din veteranlade. Hvad er det? Jamen, den er jo lidt mere moderne, men den er dog 20 år gammel. Det er en Porsche 911 GT1, en replika. Det vil sige, en replika, den er bygget som racerbil. Og den blev bygget i 1997 til en dansk racerkører, der hedder Alex Buch Larsen. Og han nåede at blive dansk mester i den 3 gange i træk.
Så det er en virkelig potent racerbil. 710 heste, så den kan godt følge de moderne racerbiler i dag. Hvordan finder du bilerne i dag? Jamen i dag er vi jo... Der er jo ingen steder i verden, veteran og klassiske biler er så billige som her i Danmark. Så derfor er vi nødt til at finde dem her i landet. Vi kan ikke finde noget i udlandet, fordi det er meget, meget dyrere. Det er også derfor, vi sælger så meget ud af landet i dag. Cirka 40% af, hvad jeg sælger herude, det ryger ud af landet. Blandt andet den her Volvo, den er vi lige solgt til Frankrig. Og der får vi jo nogle helt andre penge, som danskerne vil give. Det gør vi simpelthen. Er det ikke lidt synd, at de ryger ud af landet? Vi tænker på sort nummerplader, vi har sat på. Og... Jo. Ja. Jamen det er jo altså... Ser man med forretningsøjne, så er det rigtig godt. Vi får penge, når vi er med varerne, og vi får nogle gode priser for dem. Men ser vi med en gammel veteranhjert som min, så er det rigtig skidt, fordi det er det gode, og det sjove, og det sjældne, der ryger ud af landet. Det er jo ikke en gammel sur MGB, den skal nok blive, få lov at blive her i landet. Men det er klenodierne, der ryger ud, og desværre, vi får dem aldrig nogensinde hjem igen. Det gør vi simpelthen ikke. De er simpelthen så dyre. Ja, altså de koster meget mere, og de, som vi satser jo også udelukkende på udenlandske messer i dag. Vi har 4 messer i udlandet i Europa, vi tager til hver år. Vi satser slet på danske messer eller hjemme længere, det gør vi slet ikke. Det er jo en historie, der går top, kan man sige. Det er det i hvert fald, og der ryger, og ved mine kollegaer, der ryger jo selv også rigtig meget ud af landet, så der ryger virkelig mange biler ud af landet, det gør der. Så danskerne skal nok til at finde pungen lidt der. Det tror jeg, de skal, for hvis vi skal beholde tingene herhjemme. Vi finder jo stadigvæk gamle biler med originale gamle sorte nummerplader. Det er lidt bittert at pille dem af og destruere dem, og så de bare ryger ud af landet. Det synes jeg, det er virkelig, virkelig synd. Du er en af de første, der importerede biler fra USA blandt andet. Hvordan kom det i stand? Jamen, hvordan kom det i stand? Det var jo... at jeg havde en kammerat, som var i USA, og så sendte han et billede af en Trans Am, han lå og kørte rundt i derovre, og det var selvfølgelig ikke med digital billede, det var per post. Og der kom en fin billede, hvor han stod ved siden af den her Trans Am, og det var hans bil derovre. Og så har vi lidt igen der, man gør nogle ting, som er helt vanvittige. Jeg ringede til min kammerat og sagde, kan du ikke, den der bil vil jeg altså prøve også, men jeg har ikke tid til at rejse til USA, kan du ikke sende bilen hjem til mig? Og det gjorde han. Okay. Han putte den simpelthen Trans Am'en ind i en container, og så blev vi enige om, vi kunne lige sætte 2 biler mere ind. Så havde vi 3 biler med hjem, og det var i 1985. Jeg tror, det var november 85. Vi var nogle af de allerførste, der fik biler hjem i container. Der var nok nogen, der startede før, men så i stor stil var vi nogle af de første. Og det var en stor opstandelse. Vi fik en Trans Am, og det var en Opel GT og en Triumph TR4, vi fik hjem. Det var helt vildt, at vi stod og fik sådan nogle bil hjem fra USA. Og bilerne var solgt lige med det samme. Så jeg ringede til min kammerat, det her, det skal vi have gang i. Og vi begyndte at importere masser af biler, og i løbet af 86, 87, 88, der fik vi jo nok omkring 250 biler hjem derovrefra. Så det var en rigtig sjov periode. Det er en meget blandet landhandel her. Ja, jamen jeg prøver på at have klassiske biler for folket, som jeg plejer at sige. Altså, jeg vil have lidt af hver. Der er mange, der handler med klassiske biler. Så gør de kun i amerikanerbiler, så gør de kun i Ferrari, eller så gør de... Jeg prøver på at have biler for alt. Altså, jeg har lige solgt en Prince 4 for 71 for 22.000, ikke også? Men jeg prøver på at have bil i alle prisklasser og alle mærker. Og det er, der kommer vi i dag kommer der rigtig mange nye mennesker ind, som aldrig har haft en klassiker før. I går der havde 2 hold inden, og de har aldrig haft klassiker før, men så kan de godt lide at komme her, fordi her kan de prøve alt muligt forskelligt. Ja. Og så færdigt de finder ud af, hov, jamen det er slet ikke sådan en, vi skal have. Vi skal have sådan en i stedet for, ikke også? Ja, ja. Hvorfor har du lige præcis sådan en her stående? Min gamle, dejlige Volvo F88 fra 1968. Det er nok mit kæreste eje næste efter kone og børn. Da jeg kørte lastbil eksport, første gang jeg over Brænderpas, det var sådan en F88. Og der synes jeg, at jeg var langt væk fra mor dengang, kan jeg huske. Jeg holdt op på Brænderpas klokken 5 om morgenen i sådan en 88. Og det er altid stået for mig som det ultimative lastbil. Og i 2001 købte jeg sådan en op i Nordsverige.
Den her kørte den hjem urestaureret, og i 2004-2006 brugte mig og en kammerat 1500 timer på at restaurere den. Og det er i hver sommer kører jeg nogle dejlige ture i den. Jeg har været til træf i Holland og Norge og Sverige. Og, der er indtil i mit liv, der har givet mig så mange gode venner og kammerater, som den her lastbil. Vi har en fantastisk sammenhold, når vi er afsted. Så den er jeg meget, meget, meget glad ved. Og handle med veteranbiler, det kan også kaste andre ting af sig. Ja, det må man sige i hvert fald. Vi var så heldige her for 3 år siden, at vi blev kontaktet af Badehotellet, den danske tv-serie, om vi kunne levere biler til det. Ja. Og det kunne vi jo selvfølgelig. Og så i dag, der leverer vi stort set alle bilerne, der er med i serien. Blandt andet den her flotte MG, det er Havaises bil, som jeg er så vel ude på lånemarkedet, fordi til, hvis ikke jeg har dem i mit lager, jamen så må jeg ud og låne. Men jeg har jo en kæmpe netværk af folk, jeg kender og sådan noget. Og så var jeg så heldig lige at træffe Michael, der havde den her flotte MG. Så det var så med i Badehotellet her i år, og hvor Havais han kører ud på stranden med den. Så, og vi har lige hørt nu, at vi skal levere, eller vi kommer i hvert fald en sæson 4, og jeg har ikke hørt andet, at jeg også skal levere bil dertil, for det er gået rigtig godt de andre år, så det vil jeg da tro, jeg får lov til. Vi kender det også på Skattejæren. Hvordan kom det i stand? Jamen Skattejæren på DR1, de kontaktede mig for, det er nok snart 3 år siden, om jeg ikke ville med i deres program. Og det foregår på den måde, at de kommer og følger mig med en kamera, og følger mig en hel dag, hvad jeg laver, ude at kigge på ting, ude at byde på ting og købe og sælge ting, og de kommer og følger mig en hel dag ned til åbent hus og ned og sådan noget. I første omgang sagde jeg nej, sagde jeg skulle ikke have en kameramand rende bag mig hele dagen. Men de var blev ved, og en dag kom de ned og prøvefilmer mig, og de spurgte mig, om vi kom ned og prøvefilmer, og det gjorde de, og hernede i hallen, og jamen, det gik da ret godt. Det må vi da sige, så var jeg med i Skattejægerne, og har så været det nu her i godt 2 år, 3 år næsten. Og vi er i gang med at optage en hel masse udsendelser igen nu her. Og det må jeg sige, det giver virkelig noget PR. Vi har jo nok måske 3-dobbelt vores besøgstal hernede i laden. Når vi har åbent hus sådan en almindelig søndag, det er ualmindeligt, det er en 500-600 mennesker. Så det har... Det er givet meget. Og den her bil, vi står ved her nu, en Metropolitan fra 1954, det er blandt andet en, som jeg er ude at købe sammen med Skattejægerne her for en stykke tid siden over på Fyn, og lavede en rigtig sjov handel med den. Nu står den her i min showroom, nu mangler vi bare en køber til den. Vi er gået ind på dit kontor her. Er det her kontrakterne, de bliver afsluttet? Jamen, det er jo her, vi helst skal have underskriften. Det må vi sige, ikke også her ved skrivebordet her. Ved den gamle skrivebord. Kontoret her har jeg prøvet at lave lidt i gammel stil. Selvfølgelig er der nogle moderne ting, vi ikke kan undvære i sådan nu om dagen. For eksempel de der gamle facader eller vinduerne her, det er fra en gammel værkførerkontor fra Haderslev fra 1940'erne, som jeg fandt med gammel glas i og det hele. Så der har jeg så brugt lave mit kontor ud fra det, ikke også? Det er, må vi sige, det er herinde, hvor vi gerne skulle have underskrifterne, det må, og handlen blev afsluttet. Det er det da. Hvordan ser du fremtiden for din forretning her? Jamen, jeg har sådan set besluttet med mig selv, at jeg vil fortsætte med at handle klassiske bil til jeg er 80 år. Så vil jeg spekulere lidt på, om man så skal fortsætte 10 år mere, eller skal prøve at gå på pension til den tid. Men foreløbig fortsætter vi til jeg er 80, hvis ellers jeg får lov med helbredet og sådan noget. Men jeg håber, jeg får lov til at blive rigtig gammel med det her, for jeg elsker det.